Thank you. Skål. Og skål. Skål, ja. Alle de noter, Borsen. Jeg har lært at sige, hvordan min arm er brækket. Er det ikke meningen, at jeg ikke skal sige? Du skal fucking vise. Nej, nu skifter vi til en ny scene, hvor jeg så sidder og... Vi skal lægge sådan noget jazz over bagefter. Okay. Er du klar? Nu filmer jeg. Tag i kort. Pas. Okay. Stranden er en plage. Du må godt sige sjove ting, mens vi filmer Thijs, der går. Det vil sige, det er så... Optager den nu? Hvis der ikke er ro på. Du kan bare se her. Mel. Der var det smukt. Bum. Og den virker ikke nogen nøgle. Hvordan tror du, man... Kan min underbukser gøre det her? Så kommer der ikke dyr ind i min øl her. Ja, det er puha. Og det går nu. Jeg hader bestik. Det er fucking korrupt. Kød i. Ja. Jeg elsker kvinteriner. Og jeg har engang spist en salakvinter. Og jeg er god til at spille på kvindolin. Rød regering vandt med 7 kvindater. Nå jo, men... Vandmænd. Nej. Vandmand. Vandkvind. Det var den gang den vandhanen, den... Vandtærs. Musikteoretisk, det kan vi ikke. Man åbnede hanen, og så kom der rødt vand ud. Så kaldte de det en vandhøne. Men det var kun lige for en periode. Hey, hvad kalder man en høne, der har mange pigmenter? Pigmenter? Ja. En høne? Hvad mener du med pigmenter? Ja, det synes jeg er meget klart. Pigment, det er altså farve i huden. Ja. Den har fjer. Nej, det kalder man den har fjer. Se, den har fjer. Man kalder det en perlehøne. What? Hvis hun er Harry Potter og flyver rundt på en kost, så kan hun få et negleost. Hvis hun bruger en nøgle, så bold hende til hun skriger som en nøgle. Noget. Hvis hun ikke kan høre, så er det sgu på tide at fjerne sin diller fra hendes ører. Hvis hun er fra Køge, så er hun sgu en Køge. Wow. Natalie. Jeg har faktisk overvejet lidt, ikke? Mm. Da israelitterne kom ned der fra bjerget. Eller da de var allerede nede fra bjerget, men da Moses kom ned. Moses, ja. Og så tilbedte de en guldkalv. Det kan også bare have været Moses' kone, de malkede. What? Disse jokes var det bedste Bosen nogensinde har præseret. Det er jo den bedste Du kan stole på, at der kan give et lys op for ham, og det ikke var det rene vand. Jeg flår. Nu er det den ene, du skal filme gulvet. Flår. Hvis hun er tyndere fra næse til næse, end hun er fra hoft til hoft, så er hun sgu Spider-Man og sidder i sit loft. What? Det var stressvat. What? Så fuck. Velkommen, vi går. Sponsoreret Windows. Det er ikke, jeg tænkte over, hvad det var sådan en dobbelt joke. Og vi skal lige have min lov med, fordi så er det sådan lidt mere frækt. Hvor meget har vi med til Nice? Sådan en slag på tasken. Ikke særlig meget. Bare dum. Okay, du er helt væk. Den joke dør lige om lidt. Altså. Dør. Hvad vindue? Så mener du skal fjerne dig, så jeg kan filme vinduet. Fuck, du har et godt. Nå, det er et spejl faktisk. Fuck, du har et godt tag på det der. Så. Hvordan skal jeg filme taget? Håndtag. Nå. Kan du også sige. What the fuck, dude? Jeg håber, du vil stole på mig i aften. Det er en god film, det her. Vi skal lige tage den helt i hus, okay? Okay. Det var faktisk ikke med vilje, men så filmer jeg bare alt. Okay. Jeg synes, vi rammer den godt i dag. Vi skal lige filme ind på rammen. Sådan der. Billedet i små. Det er fandme godt, det der. Jeg bliver bange nu. Kvinde? Mand! Eller det kan jeg måske ikke engang kalde dig. Kom nu, giv mig nu! Lille dreng. Er det din fremgangsmåde? Er du er handicappet, og så prøver du at slås med mig? Hvad? Hvor bor en penal? I et hus. Hvad er det fucking lortejokes, det her? Hvad rimer på pendul?
ved jeg ikke. Jul. Hvad? Den værste joke nogensinde. Jeg havde sgu ikke lige regnet med det her. Okay, så skal vi lige give et skud til Miriam. Ja. Hej Miriam. Du er vores største og eneste fan. Og vi vil gerne give et skud til dig, din skide asiat. Så du må hilse Asien. Og Og ham Philip der. hvad med Philip? Det er ham der fra Filippinerne. Hvad kalder man en næger på en cykel? Ved jeg ikke. En cyklist.